just autospawn. Er det det? Er det nu? Er det det, vi har ventet på så lang tid nu? Ja, det er det. Og her er... Hold da kæft. Åh, hold da kæft. Jeg håber, jeg svømmer den rigtige vej. Så er det hent. Jamen det er, du skal bare følge... vejen. I siger, jeg tænder, det er så sløret, mand. Ja. Men så er vi sgu på vej til døren, hen til den store, store, kæmpe metaldør. En lang svømmetur. Jeg ved med godt, at vi har dykkerudstyr med os. For helvede, man, det havde vi slet ikke kunne overleve uden. Vi har vist også det, nej, vi har også det nødvendige gear til at kunne klare det her. Ja. Jeg vil gerne åbne døren. Det må du godt. Jeg er sgu lige glad. Jeg vil bare gerne se, hvad der foregår. Har nogle svar? Jeg blev lige nødt til at svømme langsomt her for at få noget stamina her. Noget stamina? Yes. Oh, så kom der sgu overflade på, du. Here we go. Unequipped. Og frem med faklen. Tænder du en fakkel eller hvad? Så tror jeg med... Hvad har vi her? Det er en tegning. Er ingen, der svømmer her? Oha. Oha. Hvad sker der lige for de her strukturer her? What the hell, man? Jeg hører et eller andet. Hej! Hvad laver han? Wow, der var sgu lige hul. Ja, pas på. Lige på det, så sidder du bare fast. What the fuck? Går vi den rigtige vej overhovedet her? Nej, det er lige på bilen. Alle veje fører til Rom. Så kan vi tage andre ind og se Colosseum, Jimmy. Ja. Holy crap. Hvad er det for en lyd? Har du hørt den lyd der? Det lyder bare... Nice. Eddermame godt, vi har vores udstyr. Hov. Ja. Se, vi har heller ikke kunnet klare den mission her, hvis det bare er, vi ikke har haft den her. Hvor skal vi hen her? Til siden. Okay. Hvor sindssygt gråt. Ja, det er... Og der er kanibaler dernede. Du går foran. Ja, men det er det. Nogle par stykker. Oh.
lave en fakkel her igen. Godt, der ikke var flere. Åh, shit. Der er flere. Der er mange flere. Du skal bare assassinus, du. Korsing på den anden side. Hvad er du? Wow! Hvad var det? Bagved dig! He's dead. Damn it! You can do this, Jimmy! We can make it! We can do it! Ah, for fuck's sake. What the hell? What? Der var ikke engang nogen pind. Nej, det er... Sådan der. Here we go. Der sker noget rimeligt. Nu er vi ved at være der, tror jeg. Jeg kan ikke se en pind, den er altså meget godt. Hvor er den, Jimmy? Der er døren. Indstationen. Der. Det er lidt creepy tegning. Okay. Åh, oh, lag. Jeg åbner. Ja. Kan vi overhovedet koden, hvor? It's happening! Whoa, what the fuck? What the fuck is this? What the... What? Så er vi i Matrix eller hvad? Eller et eller andet mærkeligt. What? No way. Gå lige frem. No, gå lige frem, yeah. Der ligger nogle ting. Der er maling og... Så føler jeg bare, at jeg har levet i et eller andet falsk univers, altså. Det er ikke bare rent. Jeg har lige knogler. Nå, oj, shit, men jeg er simpelthen ved at dø. Ej, sult. Jeg kan ikke gå forbi dig. Vi skal bare... Åh, kan jeg. Wow. Skal lige passe på, om jeg ikke lige falder ned. Det er slet ikke creepy. Skal jeg gå foran, eller hvad? Nej, jeg synes bare, jeg hørte noget. Verden foregår her. What? Er der noget af dem her? No. What? What the hell, man? Der er flere børn, der er savnet. Megans skolefoto. Der er mere maling. What? What is going on? Så kan jeg lave mig noget mere ammo.
Du har vel ikke... jeg må ikke... jeg har snacks. Det har jeg simpelthen ikke brug for. Nej, yes. Nå. Ah, sorry. Der var ikke noget på. Åh, så kan jeg klare mig lidt. Jeg har én snack tilbage, så ved du det. Ja. Der var lige noget tøj der. Fuck is going on? Hvad er der her? Et kafeteria. What? Mad! Og kaffe! Jeg har været i dag vist på kaffe, man! Yes! Hvad er det her? Okay. Ej, jeg har ikke nogen penge! Pis! Det er der, der er penge lige her, mand. Jeg har ikke nogen sedler. Jeg skal bare have noget mere kaffe. Mere kaffe. Det er simpelthen for sær. På en øde ø, hvor der bare ikke andet end skov. Der er mad her. Ja. Det er der alle computerne, de kommer fra. Der er vand her. Det æder med mig godt at sidde med. Nå, videre. Fuck is going on? Jeg kan stadig ikke købe mig en snack. Og penge der. Yes, en snack! Ja! Og der er flere penge der, super! Jeg fandt ham og nogle snacks, det er det vigtigste. Ej, du har ikke engang penge sted. Kom, Dennis. Ja, jeg kommer nu. Hvad er det? Vi skal op her. Op af rørene. Jeg hører vandet ud i det stykke bare. Ja. Fuck. What? Der er en projekter. Prøv at se. Det ligner et børneafdeling, det her. Det siger du ikke. Hvad var det for noget? Wow, shit! Er der flere? Ej, hvor er de næste? Okay. This is too weird. Det er slet ikke en mærkelig måde at opstille sit legetøj på, altså.
spor der herovre. What the fuck? Det ligner et eksperimenterer med børnene, mand. Ja. What? Oh. Det er altså noget større end man kunne faktisk. Der er også den vej, den her vej. Whoop. Ah, det er bare en gang. Lad være med at gå derned. Eller så hurtigt okay. I hvert fald. Pas på, hvor siden er der, Dennis. Åh, hej! Hej med dig, din. Nå. Nå, for satan. Væk, Maren. Lækker. Det lugter lidt brændt her. What the fuck is happening in here? What? What? Holy crap, man! Der havde man hjemme været tryk på. Øj, det er kæft. Man. Det er bare for creepy, altså. Hvad er det? Property of Megan. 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 Kan du høre musik? Jeg kan høre musik. Ja. Var en Megan Cross, men fuck er Megan var! Hopper der bare ned. Okay. Forest level. Cave system level. Ja. Også her. Earnings report. Skal jeg lige starte forfra. Subject var H6. Det er børnene, de har eksperimenteret med. Så det har været børn. Hele lort. Parents willing to spend money. Wait, what? Er det forældrene, der betaler for, at børnene skal komme herind, eller hvad? Jeg ved det ikke. Highly aggressive. What? Åh, lag. Det føles som om man er i fremtiden lige pludselig. Der er noget hen ved printeren her. Hej Matt. Ja, nu kan jeg ikke se det igen, fordi nu er det røget inden blandt alle mulige andre papirer, så nu kan jeg aldrig få det at se igen. Og kaffe.
Og noget mad. Ej, super. Der er mikrobølgeovn, Dennis. Så havde din mor ikke behøvet at købe dig en fødselsgave. Nej. Det var sgu også en dårlig gave, så. Og der står, der går sgu der en kannibal lige der, mand. Har du egentlig set loftet? De sådan glimrer. Jeg har spærret døren, det er derfor vi ikke kan komme der. Det er også bare en mindre masse grav derinde, altså. Ja. Oh my god. Og babyer. Oj! Den løftede dig sgu, den ene baby der. Ja, den gjorde. Hvor sgu den stærk baby? Det er også mutanter. Woo! Hvor? Se, der er sådan nogle... det ligner sgu. Igen, læg mærke til, der er... Nu ved jeg ikke, om man kan kalde det for børneting, men altså... Det virker bare som om, de har brugt børn til at eksperimentere med. Prøv at kigge ind i dem der. Wow. Der er medicin over det hele herovre. Det har jeg mange brug. Nej, det kan jeg ikke tage. Hvad fuck er det, der det sådan var? Hvad er det der? Jeg skulle udenom. Du, prøv at høre det der. Der er den der mærkelige ting der. Det er sindssygt mærkelige ting der, der bliver vist på tegningerne. Det er ikke menneskeligt det der. Har den et puls eller hvad? Hvad laver du? Det er Timmy! Jeg styrer intet lige nu. Hvem fuck er Megan Cross, var? New sample required.
Skal jeg gå derind? Eller hvad? Ja. Du må gå derind, tror jeg. Hvis du kan det. Det kan jeg ikke. Nope. Måske herinde. Ja. Eller hvad? Er der ikke flere oplysninger? Nej. Du kan komme videre herinde i rummet bagved. 2 seconds. Pathetic. Også. Der er kannibaler herinde. Kannibaler og mutanter. Ej, jeg vil ikke sidde nede. Masser af medicin her. Du laver... Nej, det er nok ikke dig, der gør det. Eller er det? Det ved jeg sgu ikke. Så er der en vej her igen. Der er også en dør her, Dennis. Ja. Ja, det er også den vej, skat. Det er jeg næsten sikker på. Hold op. Wow. Oh my god. Det ligner jo indersiden af min PC jo. Fuldstændig tom. Lad være med at gå for tæt på. Tæt på hvad? Jeg kan høre noget. Prøv at se. Du kan se grottesystemet ned under. Det har bare været et stort eksperiment. Hvor er det sindssygt. Så de bare stod og holdt øje med folk her, altså. Eller hvordan de lever det. Det er som om, de løber rundt dernede. Ja, hvad var det? Jeg synes, jeg kunne høre en tøs. Kan du høre det der? Jeg kan høre noget der foran os. Jeg vil nærme mig ikke nærme det der. Hvad er det der? Hvad er det der? Er det Megan? Det er Megan Cross. Hvad sker der? Jeg går derhen. Hun ser ikke helt normalt ud. Nej. Så er det væk. Væk! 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 Hvad sker der? Hvad sker der? What the fuck is happening? Oh no! What the fuck is that? Ah! What the fuck is that? Ah, la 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 la. No, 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 no. La la, farvel! Stop! Løb! Kig ikke tilbage! Kig ikke tilbage, bare løb! Megan er psykopat!
psykopat! Okay. Okay. Forspring. No. Megan! Megan! Slap af, Megan! Jeg har ikke flere skud! Oh my god! Megan! Wow! Kom her, Jimmy! Få den væk, jeg har en dynamit! Jeg prøver at få den væk! Du ramte ikke din... Du ramte ikke din idiot! Jeg kan ikke komme ud, jo! Eller ind, eller hvad? Bare roligt, jeg brænder væk igen. Dynamit! Ja, god idé. Hun døde. She's dead! Megan? Megan! Megan! No! Megan! Så tager vi lige en slammer, Megan! Vi gør! Brænd hende! Jamen, for helvede dig! Megan, det er ikke tid til at lege nu! Okay, Dennis. Så er det altså nærkamp. Ja! Hvad sker der? Det ved jeg ikke. Hun virker lidt som om, hun ikke er så glad. Wow! Ah, Dennis, jeg ved at dø! Fuck! Megan! Nej, hun bliver ved med at slå mig! Jeg prøver at lave nogle dynamitter hurtigt. Du er ikke død, vel? Nej. Nej, jeg er ikke død. Fuck! Hun laver babyer! Wow! Du er sindssygt hurtig, mand! Au, for satan! Au. Fucking baby, man. Au. Megan. Jeg laver hurtigt. Så stopper vi, Megan. Så stopper vi. Fuck you. Ja. Jeg har en dynamit. Jeg ved ikke, om jeg ramte jer rigtigt. Nej! Nej, du kastede langt over. Wow, jeg fik hende sgu. What the fuck? Hej, Megan! Det kunne du flere være, Megan, hva? En skid. Okay, vi skal have hende over til samples. Ja. Hold da nu. Jeg er lige bagved dig. Ja. Jeg er så hugt, det virker det her.
Okay, here we go. Live sample required. It's gonna happen. Oh, live sample required. Are you? Der er en. Jeg har fået et kort her. Ja. Fint, det skal herover. Jeg tager lige min katana. Prøv at være helt ærlig, jeg tror altså ikke, vi kunne redde Jimmy, fordi hun var død. Lad os se, hvad der er, det fører til. Hvad skal vi lige gøre ved det der? Vi skal nok ud her. Jeg har ikke noget eksplosiv. Vi skal nok ud her. Ah, for fuck's sake. Har du gang i? Åh, ja. Det er jeg klart ikke. Skal vi over der nu? Ja. Au, for helvede, mand. Ved hvad det er, vi skal. Jimmy er død. Vi kunne ikke redde ham. Eller hvad? Skal der lige for det her? Hvad er det her, vi kan tage med, mand? No, du. Jeg skal have min katana, du var derfor. Læg en sten op på. Jeg vil have min katana. Hvad er den? Der har jeg nogle sten her. Kom nu. Op, ja. What is... op her, mand. Jeg gør det, mand.
Vi kan vælge at kravle ned. Hvad fanden gør vi? Eller vi kan gå den der vej der. Der er også en gang over på den anden side. Ja. Jeg er ved at dø her. Jeg prøver lige simpelthen, at jeg kan lave et bål her. Jeg har stadig noget kød på mig. Det har jeg ikke. Nå, sådan der. Et hoved og et arm. Hoved, skulder, knæ og tø. Og så har vi en arm og en fod igen bagefter. Øjne, ører, næse og mund. Hoved, skulder, knæ og tø. Åh. Nej. Ej, jeg tænker engang, vi står faktisk og spiser børn, Dennis. Ja, nu når du siger det, så ved jeg ikke rigtig, om jeg gider have din mad. Hvorfor ikke? Vi har da spist. Det er bare en smule klam at tænke på, ærligt talt. I går vi var. Det var bare her vi kom fra. Vi kan gå ned i det der mærkelige, fuldkommen perfekt cirklede rum. Eller den anden vej ud. Lad os tage ned og kigge. Der er noget hernede, tror jeg. Åh, jeg synes, jeg er fik, man. Hvad sker der for det her sted her? Der er ikke noget hernede. Hey, der er seriøst ikke noget hernede. Vi skal nok bare ud. Ja. Den anden vej. Nå, fæk. Øv. Ah, damn it. What? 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 Tag lige den her af her. Jesus fucking Christ. Øj, hvor er det ulækkert det her. Åh, hvor er det klamt, man. Det er bare fucking lige efter lige, man.
Vi har snacksen her. De har vi da ikke været her. Nej, ej, prøv lige at se, Dennis. Jeg får da bare lige over det hele, altså. Jeg må ikke engang komme ind på det. Hvor er det her? Jeg får ikke noget hen, eller? Nå. Haha, fedt. HDMI. Der mangler et HDMI-stik. Oh, please. Praise the Lord, for at der er noget mad. Man skulle tro, at mutanterne har gjort modstand. Ja. Fordi jeg lige har gravet grotter direkte ind til laboratorierne og alle mulige, mand. Der må altså snart være noget mad. Det er hele tiden mad der er ude, mand. Hvad har vi her? Nå, fanset. Ej, det er flot bibet, når du ikke engang holder kortet henover. Det gør jeg da. Hvor kommer vi hen? Jeg ved det ikke. Det er så spændende, Timmy. Lad os gøre. Det lyder som et jetfly, mand, det her. Tror du, vi kører op, eller kører ned? Jeg aner det ikke. Nok nedad, det ville da være det mest... Vi er oppe på toppen af isbjerget. Ja, vi er. Ja, vi er sgu da. What the... What? Du kan se hele skoven dernede. Ja. Sygt, man. Wow, what is this? Det hedder med high-tech. Wow, prøv lige at se det op. Prøv at kigge op. What the fuck is that? Hvad har de haft gang i her? What the fuck er det der? Okay. Og hvad er det der beeper og sådan? Active. Du skal også, Dennis. Prøv med at aftrykke active. Hvad sker der? Der er et fly på radaren. Wait. Det er den maskine, der får flyene til at styrte ned. Don't you do it! No! Du er klogere end det. Det er hele anden leje. Det er ligesom en EMP, jo. Vi ramte fly. Et år senere. Game crashed for mig.